Sig det nu ordentligt til ham, Ninja. Sig det, så han forstår det. Råb det. Sig det. Råb det til ham, så han forstår det. Kom her. Lige nu, mand. Kom så. Råb det til ham, så han forstår det. Ninja, råb det til ham, så han forstår det. Gå nu! Det går det bare over et navn. Gå nu! Så langsomt, mand! Nartøl. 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 Hallo, det var Ninja. Gå videre nu. Du er stærk, eller? Gå nu videre. Gå nu videre. Gå nu op. På mig. Gider du råbe det til mig, mand? Sig det til ham. Sig det ordentligt til ham, så han forstår det, Ninja. Råb til ham. Gå videre. Gå nu videre. Hør nu efter, mand. Nu er det videre. Hun er syg på hånd. Det er da med en nat, mand. Han er ikke mere nu. Han er ikke mere. Nej, det er godt, Ninja. Så må det gå pænt, ikke? Ninja, kig her. Og så sig farvel. Farvel. Hej. Sig farvel. Farvel.